Lokkejagt på ræv er en utrolig spændende jagtform, der især er effektiv i vintermånederne. Hvis man så oven i købet er så heldig, at der både er frost og sne, så bliver det næsten ikke bedre efter min mening. Ræven er et sky dyr og har skarpe sanser, så det stiller store krav til jægerens kamuflage og tålmodighed. Når det lykkes, og ræven kommer løbende ind på lokkekaldet, så er adrenalinen til gengæld helt op at køre, og det er noget af det mest spændende, man kan forestille sig. En ræv vil altid forsøge at komme op i vinden, og får den først færd af en, så er den væk. Ofte har man kun få sekunder til at reagere. Det vil I se flere glimrende eksempler på her. Og den ekstra udfordring det er, når man både vil betjene kamera og riffel. Inden jeg når at komme på plads, overraskes jeg pludselig af en ræv, der kommer gående ned i skovkanten ca. 200 meter væk. Jeg står midt ude på en åben mark. Riflen er i rygsækken. Det er ikke særlig godt. Jeg får sat mig ned så lavt som jeg kan, får tændt kameraet og må nøjes med at filme ræven i første omgang. Men lige nu der ærger det mig, at riflen den ligger i rygsækken. Efter lidt tid, så lusker ræven ind i skoven, og jeg kan få hurtigt få rygsækken af, få riflen frem og gjort klar til at kalde. Det er selvfølgelig ikke optimalt at ligge midt ude i det åbne, men jeg tør ikke at begynde at rejse mig og gå for langt væk, hvis ræven kan se mig. Så snart jeg er kommet ned og ligger og fået riflen klar, begynder jeg at kalde, og reaktionen kommer prompte. Lige da jeg snakker med kalde, der kommer den bare løbende ud fra skoven, over mod en remisse herover. Så jeg skal have kameraet drejet hen, hvor jeg forventer, den vil komme ud, og ligger klar ned mod kanten af remissen. Lige pludselig, der står den her, hvad er der, 30-35 meter fra mig, og kigger direkte hen mod mig. Og jeg har riflen peget den anden vej, kameraet får jeg drejet om. Så går den herhen, hvor vinden den kommer herfra. Den står her. Så går den lige så stille herud, og der er den. Vi kan prøve at gå hen og se, hvor lange sporene er fra mig. Jeg vil skyde på, den er 15 meter fra mig, da den får færden, og så løber den. Og der vil jeg lige det, der opdager så, at kameraet optager ikke. Men jeg lå nede bag ved riflen her. Jeg blev nødt til at minimere mine bevægelser. Lad os lige prøve at se, hvor mange skridt der er hen til, hvor ræven den vendte. Nu er den jo selvfølgelig skræmt, fordi da den først fik min færd, der løb den bare. Men prøv, jeg kun lige gået ned, jeg ikke engang kom på plads endnu. Og så kommer den første ræv, og den, så snart jeg begyndte at kalde, så kom den bare spændende. Hernede i skovkanten kom den. Løb den over bag ved remissen her. Pludselig. Så stod den lige her, og der løber den sådan skrå ud. Nu prøver vi lige at få. Her kom den til. Og som I kan se,
der. Her der får den min færd. Og så stikker den sig i og ind i remissen der. Mega fed oplevelse. At få en flot ræv så tæt på. Det ærger mig bare, at jeg ikke havde nået at få tændt for kameraet. Mega spændende. Fedt. Nå. Det kan være, der kommer en mere. Nu må jeg hen og i gang med at kalde. Det er et nyt forsøg. Og allerede på vej ned, hvor jeg vil sætte, sker det igen, at jeg ser en ræv midt ude på marken. Den er dog 400-500 meter fra mig, helt i modsatte ende af marken. Så jeg bestemmer mig for at stille op og gå i gang med at kalde på den her mark. Efter få forsøg med at kalde, der kommer den her ræv som et damplokomotiv ned over marken. Og inden jeg får startet kameraet zoomet ind, så er den 50 meter fra mig. Den stopper op i nøjagtigt 3 sekunder. Og lige da jeg når at få riflen afsikret, så løber den. Der får den min færd i næsebordene. Ræven har absolut ikke lyst til at komme tilbage og se, hvad det er, der piber sådan. Den er væk. Fuck. Rimelig heftig morgen her. Nu er det 2 dage siden, at jeg blev snydt af en ræv. Nu har jeg været tidligt ude her til morgen. Jeg startede med at køre fast på vej ned til gården her. Det var stadigvæk halvmørkt. Det var så her, jeg kørte fast i morges. Så man kan se de der driver der. Jeg har siddet her i 10 minutter højst. Og så lige så kom ræven bare. Løben. Fuld drøn hernede. Jeg skulle med mine tykke handsker her, kunne jeg ikke få trykket på record, så jeg blev til at bøvle med det. Stopper ræven. Ja. 50-60 meter fremme herude. Og kigger på den der rævelokker. Og det er også med vilje, at jeg har sat den op, så den ligesom skal rette blikket mod den og få, og ikke være så opmærksom på mig. Og jeg tror heller ikke, den kigger på mig. Den står lige og kigger hen på rævelokkeren. Jeg når lige præcis for riflen op, finder den i trådkorset, og der løber den. Og lige til at starte med løber den direkte væk fra mig. Men det bliver et rent bagskud, hvis jeg skulle skyde den der. Ej, så jeg håbede på, at den måske ville lige løbe lidt væk, være nysgerrig nok. Men som I kunne se, så fortsatte den. Ja, hvad der? En lille kilometer helt over i den anden ende af marken, der løb den bare alt, hvad den kunne. Og jeg tror simpelthen, fordi her, hvor jeg sidder, der kører min færd nok lidt rundt, så den er kommet ind her, hvor den har kunne få færden af mig, og så... Men mega god start. Og det er minus 6-6,5 grader. Det blæser rimelig meget.
den smukkeste, smukkeste morgen, og jeg er kun gået 100 meter fra bilen, så kommer ræven ud midt på marken. Kan det blive bedre? Og den her gang er jeg klar. Riflen er pakket ud. Kameraet er klar. Men vent. Snekamouflagen, den havde jeg ikke tæt på. For jeg ville ned og sætte i en stige. Ræven er stoppet op, cirka 350 meter fra mig. Men da det blæser en del, og 350 meter er et langt skud, så vil jeg selvfølgelig prøve at lokke den lidt tættere på. På grund af afstanden tror jeg ikke, at ræven ser, at jeg strækker armen op for at zoome ind på kameraet. Men da jeg har mørkt kamuflagetøj på mod den hvide sne, og ræven har skarpe øjne, så er den væk. Ew. Kun lige gået. Jeg er lige gået 50-100 meter fra bilen og kommer herned, og midt ude på marken, så løber der en ræv. Solen er lige kommet op. Jeg vil egentlig bare lige filme de der flotte lyserøde skyer. Den stoppede herude 300-400 meter væk. Jeg håbede på, at jeg kunne kalde den lidt tættere på, men nu er den i hvert fald løbet ned mod skoven. Nu prøver jeg at gå lidt længere frem, hvor jeg egentlig ville sidde, og så se, om den om jeg er heldig at støde på den igen. Ikke så heldigt, men også mega uheldigt. Jeg håber ikke, jeg skræmte den med mit kald. Nå. Den sidste dag med frost og sne ifølge vejrudsigten. Her var jeg ude, før solen stod op. Nu skal det bare lykkes at få den ræv. Kort tid efter ser jeg også ræven, men den er 400-500 meter væk, på vej væk fra mig. Og den eneste måde at komme ud til den er hen over en helt åben mark.
det er nærmest umuligt at komme ud til ræven. Så jeg vælger bare at blive siddende og håbe på, at den måske kommer tilbage, eller der kommer en anden ræv. Mens jeg sidder og kalder, får jeg pludselig øje på ræven ude på marken. Nu er den på vej tilbage, ned imod skovkanten. Ræven er stadig alt for langt væk til et fornuftigt skud. Og hvis den holder retningen, så kommer den heller ikke tæt nok på mig. Så jeg vælger at placere mig anderledes, så jeg måske får en chance. Jeg får placeret mig i kanten af en remise, og hvis jeg er heldig, så kommer ræven måske inden for 100-150 meter. Nu er det bare at vente og begynde at kalde lidt. Ræven er desværre over 200 meter ude, og med den vind her er det lidt et risikabelt skud. Så jeg vil gerne have, at den kommer lidt tættere på. Den her ræv er overhovedet ikke interesseret i mit kald. Måske kan den ikke høre det på grund af vinden. Da ræven går ned i en lavning ude på marken, benytter jeg chancen for at snige mig lidt længere fremad, så jeg måske kan komme ind på skudhold. Endelig reagerer ræven på kaldet. Og den kommer løbende ind og stikker hovedet op over bakketoppen på knap 200 meter. Men jeg ligger nu midt ude på det åbne, og den har opdaget mig. Væk af ræven. Tilbage er der kun hælde en kop varm kaffe op og indse, at der står 4-0 til ræven. Og sneen, den forsvinder i morgen.